klar. What the hell? Så jeg er super. Oj! Oj! Shoot monster. Nej! Men hvad? What the fuck? Oj, jeg fik den! Fuck, fedt. Hvordan fik du den? Jeg tog fat i den, og så hævde jeg den ind i væggen. You couldn't have done that! Nej! Der er hende der med... Torben, vi skal væk! Der er hende der kvinde der med de der hænder der. Satan! De der hænder. Nej. For satan. Ej, ikke Kvinder. kvinder. Okay, jeg skal prøve igen. Det kommer ikke til at virke. Jeg tænker, de har et system på det. Ej, den idiot. Ain't no way, jeg døde på den her måde. Jeg tror, han kan trykke på knappen. Han tror, han kan trykke på knappen. Goal, chat. Goal. Bliver suka. Hør den, og nu er den. Det er den ikke. Ej, bliver. Nu er den der. Men jeg prøver lige noget andet. Sådan her. Ja! Jeg satte bare min fod ned på right edge. Please, chat. Please. Nej! Bliver suka. Nej, hvis jeg dør nu, så til der. Hvad den næsten, jeg var der? Ja. Oj! Ret gode! Nej, og alle vores ting er bare sprunget ud over det hele. Løgn. Nej, nej, hjælp! Nej. Ain't no way, at det er sådan her. Tag de der 2000. Kan du lige tage det der, den der skærm der? Ja, skærmen. Hvis du trykker på skærmen, så får du 12.000. Ja, og det tror jeg bare overhovedet ikke på. Så kan du lade være med at tro på det, men det, altså, skal vi gøre det? Skid det på. Jeg tror han er i gang med Øj, den dræber sin ven! What? Hold da, Jeg gider ikke. det er fint. Høj lige ham. Det gør sgu da ondt. Øj! Nej, ikke lad den nedlægge. Giv mig den! Torben! Nej, bare giv mig. Torben! Hold kæft, du. Bagud for satan, Torben. Hvor fanden løb den der lille nære Tog den der bold? Tog du den ikke? Nej, jeg tog den ikke. Jeg dræber den. Nej, Ja, det har du sagt 8 gange nu, og det er ikke gået så godt. Jo, jeg har allerede dræbt. 8 gange? Bop, lille ven. Måske lidt mere. Jeg hopper på den ligesom i Mario. Gør du lige. Jo, prøv at se her. Jeg har den nu. Det er ikke det, fordi du er tyk. Af for helvede. Bare fordi du er tyk. Hvorfor er der en høj mand? Kom for! Ej, jeg faldt lidt noget. På bordet. Øj, der er en diamant. Ja, nede det gør. Hej, Kom for helvede. Ej, og så kommer der en baby! Hold nu lige kæft. Det kan jeg også, ja. Så der. Kap. Så er du fandme god til, hva'? Nå, fuck. Giv mig den. Trust for helvede. Det giver han sammen med Enderman. Bljatsuka. Jeg skulle det ikke godt se. Ej, fuck! Ej. Jeg hygger mig lige. Lød så åben lige. Ja, og hvad gør ham der Enderman? Ingen idé.
Han må fejle lidt lommen. Nå, så det tror du ikke vidste. Au! Ja, det kan ikke nå dig. Nej, du må ikke skyde mig. Du må ikke skyde mig. Du må ikke skyde mig, jeg har rigtig meget håb. Okay, men så går jeg hen og skyder Torben. Men Torben er død, tror jeg. Prøv lige at se. Nice, du kan det kunne da min. Hvor er Torben? Find du den ikke. Han ligger der. Find Torben. Data. Nej. Aha. Hvor jeg hælder op. Ja. Nej, han er dum. Nej, han er... Nej, han er dum. Ja, han prøver at dræbe sig selv. Ja, han gør. Nej, han er det autist. Ja, jeg kører, I må hygge jer. Farvel. Jeg ved det ikke, han er autist. Hvordan er det? Hvad skal jeg? Hvordan kører jeg? Nej, han er dum. Nå for helvede. Nej. Han når ikke at Åh, for satan. Der er en diamant. Tag det. Ej. Plukker. Nej. Ja. Nej, hvad fanden? Nej! Åh, satan. Au for helvede, den hader holdet, den der også. Kan du gå væk? Kan du gå væk? Nej, åh! Ej, hvor er du pisse. Haha, hvor er det pis. Åh, satan, Eddie. Hvad fanden? Du dræbte sgu da også selv, gjorde du ikke det? Chok, jeg fik. Hvad er det, du kører rundt og kaster mig? Eddie, prøv at se, Eddie. Nej! What? Altså, du er jo dum. Ja, du dræbte mig jo, da du drejede dig. Hvad var det? Seriøst? Ja. Eddie! Ja, da du sagde, vi går hen og smadrer ham med den her, så vender du dig om, og så får han lige. Hvad kan du hen? Ej. Hvorfor er det sådan lidt his? Gå væk! Hyggeløgsovs. Snydeske bas. Hvor er du henne? Bjerns. Jeg er død. GG. Hør du kende Torben? Han var måske lidt død. Han dør. Han dør. Eddie, gå Hvad nu laver væk, den? din idiot! Hvad laver den? Hvad laver den? Bjørn. Hvad? Han er ikke ikke okay. okay. Nej, nu dør han til klungen, nu dør han til Nej. Nu dør jeg. Altså, Nej! hvad fanden laver I? Hvorfor Eddie, ligger for I? helvede! Helt ude det helvede, mand. Altså, jeg gik over og prøvede at bange. Så det er jo... Jeg ved ikke, hvad det er. Nej! Det gør du ikke! Det gør du ikke! Det gør jeg alligevel ikke. Eddie er en rapstil. Ja, det er back gang. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Du må ikke bruge pistol på mig. Ja, tak. Vi skal om at hente den her til. Jeg kan tumble fucking langt. Hvorfor er det altid mig, der skal carry, bro? Holy shit. Jamen, det er fordi, at jeg tager ind for holdet. Prøv at se, Trollcheck kan tumble over den. Jeg får så ondt i ryggen. Ej. Har du ikke den granat? Jeg ramte den med min granat. Kom, Jeg har så ikke en granat. Nu, kom. Kom an der. Ja. Nu skal vi væk. Nej. Vi fik den. Nej. Det var fandme godt lavet, det der. Crazy. Tillykke med